Dagens tilskuer til dagens kvartfinalkamp, han hedder Tobias Bakke. Han spiller selv fodbold på Hedegaard Skole. Hvad synes du om kvaliteten af spillet i dag, Tobias? Man kan godt se, at vi har skræft her. Det er meget høj kvalitet. Jeg synes, det må jeg sige. Jeg kan godt se, at nogle af de fodboldspillere, der render rundt her i dag, det er meget høj kvalitet. Det kan vi godt. Kunne I have klaret jer med dem? Nej, der er meget, meget store talentforskel. Der havde vi slet ikke kunne følge med. Det er hurtige spillere. Den havde vi sgu ikke kunne følge med på. Var det en fortjent vinder? Ja, 100%. Det vil jeg sige. Jeg kan ikke se, hvorfor... Hvorfor de ikke skulle gå videre. Hvem er kampens bedste spiller, til din mening? Hvad? Hvem er kampens bedste spiller? Jeg mener ham, de kaldede Emilio. Det er helt rigtigt. Jeg synes, han er rigtig god. Kommer ned en god tackling og fordeler spillet fint også. Jeg synes, ham havde jeg sgu nok i tankerne som den bedste spiller i dag. Tak skal du have.